Yes, så siger vi 3, 2, 1. Hallo, Miki. Hvad? Vi er ved at starte. Vi er ved at starte. Nå. Ja. Ej, det er jeg ked af. Jeg synes bare, jeg skal holde den der. Ja. 3, 2, 1. Hallo! Hallo! Og velkommen tilbage til Dværggrisene. Velkommen tilbage til Cards Against Humanity med Holst og Henriette. Wow. Hej, hej, mit navn er Holst. Nej, vi skal ikke hjem. Vi skal blank. Nej, vi skal ikke ind. Vi skal lægge hovedet i kisten. Nej, vi skal ikke hjem. Vi skal trække vores egne tænder ud. Nej, vi skal ikke hjem. Vi skal skrige så højt, og Holst skal høre det på Lolland. Okay, det er den sikker venner. Ej, den passer. Jeg tror, Holst skulle høre det. Holst skulle høre det. Hey, alle sammen, skrig ned i kommentarerne. Jeg kan ikke styre. Okay, det bliver bare så godt. Jeg kan ikke styre min... Hvad er det, du ikke kan styre? Jeg ved ikke, hvem der har fundet på det her kort, men det er godt. Så jeg overvejede til den her, men jeg tror, den ville sælge bedre. Jeg kan ikke styre min lille dværge med kæmpe med. Jeg kan ikke styre en lille dværge med en kæmpe pik. Jeg kan ikke styre den rigtige Yvonne. Og jeg kan ikke styre Tobias. Jeg valgte den bare, fordi teksten var perfekt til det. Øj. Hvordan kan Holst føre? Men Yvonne... Det er fordi, jeg er stille. Jamen, kæmpe pik, Henriette. Kæmpe pik. Vi kan købe! Vi kan købe! Se selv! Vi kan købe Andreas. Se selv. Ja, en perfekt en. Den er så perfekt. Lars Hjortøj. Købe hash! Se selv! Nej, det er sgu ikke sjovt! Vi kan købe Holst! Se selv! Vi kan købe pik! Se selv! Det er sgu da sjovere med, at man kan købe Holst! Vi kan købe Holst! Se selv! Det er bare billigt, helt vildt, altså! Giv mig nogle likes og nogle followers, så er jeg bare på, altså, så er jeg fint! Hvis Holst i Ette købte dværggrisen i sidste episode, hvis vi så købte Holst, ejer vi så dværggrisen igen? Åh! Shit, Miki, du fucked up! Ja, det gjorde jeg. Nej. Jeg synes selv på en jobinterview, starter med godt fast håndtryk og slutter med. Sådan jeg vil ønske jobinterview sluttede med. Helt klart. Jeg har bare en. Et succesfuldt jobinterview starter med et godt fast håndtryk og slutter med en god dværggrisedag. Det havde jeg. Ej, okay. Det var fandme været så godt. Et succesfuldt jobinterview starter med et godt fast håndtryk og slutter med en clown, som er fantastisk. Faktisk i vonde. Med nazister. Nazister. Direkte op i luften. Med 10.000 soleskraft. Swampy away. Jeg tror, det her det er Rasmus. Jeg gætter på, at det her det er Rasmus, der har fundet på den. Nej. Hey. Okay. Det er bare Miki. Det er bare Miki, gør. Blad dag, ja! Hvis jeg vandt 1 million kroner, så ville langt ikke være noget problem. Nej, så kunne det være perfekt med at bruge hash der, Rasmus. Ja, det er meget nu også god. Så ville Holst ikke være nogen problem. Så ville Lars Hjortøj ikke være noget problem, har jeg her. Nej! Hey, det gør det! Ej, my god! Why? Som... Okay,
Hvis jeg vandt 1 million kroner, så ville Rasmus' brutter ikke være noget problem. Hvis jeg vandt 1 million kroner, så ville Pelle Survival ikke være noget problem. Hvis jeg vandt 1 million kroner, så ville Peter Kær fra Hvem vil være millionær ikke være noget problem. Oh my god, hvorfor skal det være så svært? der tror jeg godt kan lide, men jeg kan ikke finde ud af det. Tag penge, survivet. Vi sidder her. Yeah. Nej! Øv! Øv. Det var bare så oplagt. Jeg tænkte bare, Peter fra 5 vil være millionær. Nå, det er det værste, du kender til. Den er genial, den her. det ved jeg ikke. Hvad er det værste, du kender til? En god dværgkrise dag. Oh, god. Hvad er det værste, du kender til? YouTube, vores værste fjende. Det er fandme også noget lort, altså. Hvad er det værste, du kender til? Det ved jeg ikke. Ej, den der for helvede. Nej. Jeg har valgt den så godt. Så døde den. YouTube, var det YouTube vores værste fjende? Ja, det var min. Hej, og velkommen til Hygge Hyttes. Hygge Hyttes Hygge. Åh, nej. Rasmus, hvor er de der racistiske jokes blevet af? Jeg ved ikke, jeg har ikke fået nogen sort kort endnu. Kusse! Hvem havde en blank? Jeg ved ikke, hvem havde en blank. Hej og velkommen til Hyggejyttes hyggebrændende varme dild. Hej, velkommen til Hyggejyttes hygge 5 meter række røvrep. Hej, velkommen til Hyggejyttes hygge kus. What the fuck? Jamen, det er manglende grundlede lige det her, altså. Det ville jo have været, hej og velkommen til hyggekuse. Ej, det er okay. Hvis jeg var jeg synes, en superhelt, ville min evne være... Jeg takker hver end Gud, der findes for det kort her. Ville min evne være... Det her kort kom som sendt fra himlen, det er helt vildt. Så ved jeg godt, hvad det er for. Nej. Jeg glæder mig til at se det, Rasmus. Nej, jeg troede, det stod røvklap, så står der bare røvsnaps. Røvsnaps? Røvsnaps. Og så troede jeg, der stod røvklap. Og så selv man kunne klappe på røven. Min superevne ville være... Røvklap, eller røvsnaps. Hvis jeg var en superhelt, ville min evne være dyb. Døbe så hårdt i dippen, at chipsen splinter gennem hånden. Hvis jeg var en superhelt, ville min evne være en lille pusesmoothie. Hvis jeg var en superhelt, ville min evne være i en gejle. Der er ingen af dem, der er sjovt. Der er ikke nogen af dem, der er gode. Jeg vil sige, den der med chipsen, den passer med sig til den. Lyder yeah. Som en superhelte styrke. Og det er garanteret din, Rasmus. Ja, det var det. Ja, selvfølgelig. Hvad med Bimbusse? Du er bare sådan, bare, ja, Bimbusse. Bimbusse skal slettes fra landkortet. Det skal være nu, altså. Holst dig i virkeligheden. Hvem er det, Holst? Jeg kan kun være én ting, altså. Ja. Nå, okay. Holst, er du klar? Holst, er du virkelig? Holst, er du virkelig? Holst, er du virkelig? Okay, okay. Hurtigt. Holst, er virkeligheden, Miki? Jeg kan ikke skrive min mus! Holst, er virkeligheden, Rasmus? Hallo! Jeg kan slet ikke gøre min stemme for... Så dyb. Holst dig i virkeligheden vild med... Øh.
Nej, hvorfor tog du ikke Rasmus? Ej, har du valgt Rasmus? Jeg har valgt Miki. Jeg synes, det kunne være sjovt, hvis hun havde valgt Miki, fordi Miki bare er den mindste af os alle. Mikis mor kommer ind. Miki, du skal. Det kunne jo bare så oplagt. Okay. Mikis mor kommer ind. Miki, du skal danse til Harlem Shake. Mikis mor kommer ind. Miki, du skal gangbang en creeper, til den siger bang. Mikis mor kommer ind. Miki, du skal hænge. Mikkes mor lægger blank under Mikkes hoved, og hjælper ham med at sove. Åh nej, Rasmus, satte du den virkelig ind? Mikkes mor lægger Rasmus under. Åh, fedt, hvis vi blander det første kort og andet kort, så har vi en frokost. Åh, oh, jeg ved det her. Prøv at tænke, hvis Mikis mor kom ind og sagde, Miki, du skal hænge dig selv. Og så bagefter, så kommer hun lige og lægger sådan 30 liter mayonnaise under hans seng. Sådan så han kan sove bedre. Og så bagefter, så siger hun, er det faktisk ikke godt nok til det her? Så du får lige en stik makrel. Og så kommer Lars Hjortøj bare og stiller og sådan en. Jeg har hørt, der er makrel til det her. Nej. Nu skal vi vælge. Den der Lars Høje og Jørgen Høje. Det er ham, der spiller julemanden i Ludvig og julemanden. Det lyder bare så åndssvagt, men samtidig så genialt. Og så stegt makrel. Og så 30 liter mayonnaise, jeg tror, jeg går med ham der fyren der. Hvad sagde jeg? Fuck, ved du hvad, Miki, bruger du ikke være mig, så kommer jeg... Jeg kan bare forestille mig, at min mor, hun satte sådan en person under min pude. Det var altså ikke din navn, ja. Ej, jeg havde en god en, Henriette Handjob. Holstio Casio. Geo! Saddam Hussein? Phil for Frankie, det er Geo. Yvonnes rigtige navn er... Saddam Hussein! Yvonnes rigtige navn er... Phil for Frankie! Yvonnes rigtige navn er... Geo! Geo! Det var så simpelt. Geo. Det lyder bare så trist. Hvad er dit navn? Geo. Bare vent til mor kommer hjem, så skal jeg fandme. Ja. Bare vent til mor kommer hjem, så skal jeg fandme trække. Strække på gaden under navnet Johnny Depp. Johnny Depp. Bare vent til mor kommer hjem, så skal jeg fandme hammer koldt yoghurt direkte under armen. Bare vent til mor kommer hjem, så skal jeg halv. Hvad fanden er halv? Det er bare halven. Hø. No. Jeg havde ikke andre kort, der passede, så smed bare et. Nej. Er du lige mærket, at Henriette ikke har nogen point, og Holst er ved at vinde? Og blev ved med at vælge mig. Der var en gang, hvor jeg måtte blankt for penge. Min dreng.
Der var en gang, hvor jeg måtte tæve samtlige børnehaver i det danske land med en nittet, nihalet pisk for penge, min dreng. Jeg ligger de andre, det bliver fucking de andre, det, ja, den er god nok. Ja, jeg fik faktisk point. Ja, det var heldigt. Det var fordi, du havde fucking kortet nede hos dig, mand. Man skal også tænke... Hej, hej, mit navn er... Hej, hej, mit navn er Mac Clemens. Det hedder MC Clemens. Okay, ja, det er mig, der er ligesom er Holst, ikke? Så jeg siger den, hej, hej, mit navn er MC Clemens. Den der, den passer bare så godt. Hej, mit navn er fremtidens Rasmus. Hvad fanden står der? Holsto? Der står Holstukorst. Holstukorst? Nej, Holstvand. Og Holstvand igen. Vand, ja. Altså, der er kun én ting at gøre, det er at se senere dværgpriser. Og fortsat god dværggrisedag. Hej, hej, mit navn er Miki. Er Miki der? Miki er blevet erstattet. Miki, du skal altså hænge dig selv. Men I købte jo også stedet. Okay. Okay. jeg havde faktisk det kort. Okay. Okay. Okay, far, det skal jeg nok gøre. Det er bare din mor, der kom ind, bare... Miki, du skal hænge dig selv.